Okay, så som du nok kan se, jeg er blevet student, så hvad gør jeg nu? Det er mit hold så crazy. Jeg optager egentlig bare det her lidt for mig selv. Fordi nu har jeg jo den her mindre ambition om, at jeg skal lave nogle podcast. Jeg ser det som del af min sådan langvarige mål. Fucking sove på gulvet. Men så fucking gå på gulvet. Så jeg chill out. Jeg er ikke gået til tiden endnu. Jeg skal til at købe nogle morgenmad. Hvem fuck er jeg? Der er ikke nogen, der har set de her videoer nu, eller det er sådan den 4. video der, hvor de andre, det har været sådan mere podcast form, hvor nu optager jeg bare et eller andet, for nu kommer der et eller andet ud, fordi jeg skal lige logge ind igen. Jeg har haft crazy travlt det sidste stykke tid, så der er gået sådan en måned siden sidste podcast, eller hvad det hedder. Så jeg skal lige in the game igen, jeg skal lige back in it. For opdatering, for hvad der er sket over det tid, hvor jeg har haft crazy fucking travlt. Selvfølgelig er jeg blevet student, der har været nogle eksamener og sådan noget, men jeg har egentlig primært været fokuseret på bare egen virksomhed. Jeg kan mærke, at min puls den stiger sådan en lille smule, det jeg skal til at sige det her. Fordi der er den her fucking jantelov, hvor man må ikke fremstille som bedre end andre. Men jeg siger kun det her, fordi at... Ved du hvad, fuck det, jeg kommer bare til at lukke røven, Jeg har closed rimelig der mange penge i virksomheden, det går rimelig der godt. Og jeg har egentlig bare ambitioner om, at det skal skales mere op. Jeg har en ambition om at komme op på inden for de næste måske 6 måneder, komme op på 150-200.000 om måneden i forhold til virksomhed. Da jeg har en endnu længere ambition om at hvad er det nu det hedder? Hvad er det nu det hedder? Ja, for jeg vil gerne lave en kapitalfond i fremtiden. Og det lyder, hvis du bare er en eller anden random ass person, der klikker på den her video, kommer du til at tænke, hvad fuck snakker den her dude om? Men ja, det er heller ikke kommet, det er ikke fordi det bare falder ned i skødet på mig. Lad os bare sige, at jeg har brugt 4 år på at fucking grind mit ass off. Og jeg er så 19 nu, ikke? Så det fra jeg er jo 15 år gammel til 19. Bare grinder mit ass off, så. Ja, hvis du ser det her lige nu, og du ikke har klikket af endnu, 2,5 minutter inden, du har allerede en bedre attention span, end de fleste har. Så ja bro, klik på det der link, der er nede i beskrivelsen med denne video. Der burde være sådan en Discord link. Klik på den. Bro, lad os snakke med hinanden. Jeg vil fucking gerne lige finde nogle flere fra Danmark, som er sådan lidt locked in, der laver sådan nogle produktive ting, noget virksomhed, noget fitness, noget helbred, nogle forskellige ting inden for det. Og så fucking, hvis I har noget interessant at sige, hvis I selv laver noget virksomhed, hvis I selv har lyst til at lave noget virksomhed, hvis I har en eller anden specifik uddannelse inden for et eller andet, eller I har en specifik interesse på, jeg vil bare snakke med nogle folk. Jeg vil bare snakke med nogle folk, som ved noget inden for det, og som har styr på sådan noget. Men hvad så nu? Det er det, jeg har tænkt mig lige titlen skulle være. Hvad så nu? Jeg er blevet færdig med gymnasiet nu, med handelsskolen, bum, færdig. Hvad så nu? Planen er nu, jeg skal lock the hell in. Jeg skal printe penge, bro. Jeg skal bare jeg skal printe fuck mange penge, ikke? Det er planen. Jeg er i gang med at oprette APS, så jeg har mindre personlig hæftelse til... Der er mange forskellige ting. Også det der, jeg har closed for ret mange penge, men jeg har ikke collected lige så mange penge. Hvis der er nogen forstand på virksomhed, så kan du nok forstå, hvordan det fungerer. Der er noget resultatbaseret. Jeg er blevet bandet fra Stripe, så der er nogle penge der, som jeg ikke rigtig har, som jeg ikke har fået endnu, fordi Stripe holder dem, og det mener, de skal blive refunderet til min kunde, og så skal min kunde sende det videre til mig. Så der er nogle problemer med det selvfølgelig, og der er nogle ting, hvor jeg har bare ikke sendt faktur endnu, og ja. Når man tænker, ja, så behøver fucking ikke at snakke dansk, hvis jeg skal være ærlig. Jeg har lavet sådan 1500 videoer på engelsk, hvor jeg snakker engelsk alle videoer. Det er det, jeg kommunikerer næsten kun på engelsk. Selvfølgelig med venner og familie snakker jeg selvfølgelig dansk. Men basically de eneste ord, der kommer ud af munden på mig, det er bare engelsk. Jeg snakker bare engelsk. Alle. Der er en masse problemer, alle mulige konstante problemer, men lige nu så er jeg faktisk lidt i tvivl om, hvad præcis jeg skal gøre, fordi jeg
har nogle kunder, hvor man har kald booket, og jeg venter egentlig på, at vi kan hoppe på det kald, så vi kan få nogle ting sortet, og så kan jeg lave client delivery. Og nogle andre problemer, hvor jeg bliver ikke logget ind på Go High Level, så ja, jeg skal bare booke flere kald, det er straight up det. Jeg skal bare booke flere kald, det er der, hvor jeg tjener den penge. Det er selvfølgelig med kald. Lad mig lige tænke her. Ja, jeg ved sgu ikke, der er selvfølgelig ikke så meget mere, jeg kan snakke om. Jeg har det meget fint med, at det her podcast lige nu, at det bare holder sig low-key. Det er ikke rigtig får så mange visninger, og jeg bare lige kan bygge det op over tid, så det bliver bygget op, og jeg får sådan udmærket, sådan, altså, så min ambition, det går ud på, at jeg skal printe penge på virksomhed selv, ikke? Jeg skal kunne vise ekspertise indenfor, at jeg godt ved, hvordan virksomhedsstruktur fungerer, hvordan du opstarter virksomhed, hvordan du gror virksomhed. Så starter jeg podcast, så jeg kan, for det tror jeg, det er der flere grunde til. Første grund, det er på grund af kunstig intelligens. Jeg tror, at menneskelig connection og det menneskelige element på internettet, det kommer til at blive tabt en lille smule. Det kommer til at blive holdt sammen i community, og sådan, jeg tror podcast kommer til at overleve meget, for du kan bare altså lytte til en person snakke, og du kan få den her connection til folk, så det er egentlig derfor, jeg har det. Og så tænker jeg også primært med at køre det på dansk, fordi igen, jeg har langtidsplan om at lave kapitalfond, og der er det bare meget lettere, hvis du har dansk podcast, du kan affiniteten, altså du kan, hvis jeg får 10.000 subscribers på dansk YouTube i forhold til engelsk YouTube, så kan du få mange flere deals. Du kan have meget større influence i Danmark, for du har en mere targeted audience. 99% af dine seere kommer til at være fra Danmark, og Danmark er rimelig godt, der er mange penge. Så ja, det er egentlig det grundlæggende i at gøre det på dansk. Ja, hvad mere? Ja, så jeg ser det som en god mulighed for, at jeg i fremtiden vil lettere kunne købe virksomheder, fordi jeg har hvis jeg har en following, så bliver det bare, det bliver lettere på mange måder, og jeg kan kun se, hvordan, hvis du skal lave en kapitalfond, og du gerne vil have succes med det, som yngre person, så skal du have en audience, det bliver du nødt til at have, så ja, du kan nok ikke se det, men jeg har klippet det her nu, ikke over, det er ikke meningen, så røg det sgu. Ja, lad mig lige tænke her. Ja, så igen, bro, hvis du har set 8 minutter i det her, bro, så har du nok rimelig godt styr på, at du er nok enig i de tanker, umiddelbart, jeg siger. Okay, nu har jeg mest meget snakket om mig selv. Hvad kommer du til at få ud af det her? Jeg har tænkt mig at snakke rigtig meget om virksomhed. Jeg har tænkt mig bare, altså folk, der skal lytte til det, skal bare blive hjernevasket ind i, at okay, hvis du gerne vil være ligesom den person, som du lytter til, hvis du gerne vil være ligesom den person, som du ser, du er gennemsnittet af de 5 personer, som du afspejler dig i. Du har nok tænkt, det er 5 personer, som du bruger mest tid sammen med, men nej, det er det ikke. Det er de 5 personer, som du afspejler dig i, og de 5 personer, som du afspejler dig mest i, er jo ofte de personer, som du bruger mest tid sammen med, men det behøver det ikke at være. Det kan også være andre. Du kan... Ja, der er så meget med at gå for meget ind i det, men... Hvis der er nogen, den yngre generation, tænker jeg primært 18, 17, 16, 15-årige, som kunne have interesse for at gå nogenlunde samme vej som mig. Det kan også være 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25-årige. Hvis man har lyst til at gå nogenlunde samme vej som mig for eksempel, eller dem jeg snakker med, så er det det er et perfekt sted at samles. Altså ikke? Så jeg ser egentlig også det her som en dokumenterende rejse, hvor at jeg kan ligesom dokumentere. Fordi, bro, den første podcast her, jeg havde ikke collected en eneste dollar fra min funnel business. Ikke collected en eneste dollar. Jeg havde arbejdet gratis på det tidspunkt. Jeg skulle til at skifte ind i betalt. Og så nu, bro, okay. Jeg har collected for 61 lapper på cirka under 40 dage. 61 lapper, og jeg regner med, at jeg kommer til at... Jeg har closet for 61, og jeg regner med, at jeg kommer til at collect cirka... Og det var inden for en måned, de sidste 10 dage, der ikke lige skete så meget. Eller måske du ved, hvad jeg mener. Ikke? Og jeg regner med, at jeg kommer til at collect cirka 40.000 af det. For jeg tror, jeg kommer til at være nogle problemer med det. Så det er ikke nogen god månedsløn, men i forhold til 19-årige, så er det rimelig damn gode penge. Det er rimelig damn gode penge.
hvis jeg faktisk collecter det. Men det er også rimelig damn fucking meget arbejde i det. Og det har taget mig sådan 4 år nu til det her sted. Så hvis du spreder de penge ud over månedløn, så er det måske... Så tjener jeg måske... Hvad? 50 kroner i timen eller sådan noget. Hvis ikke mindre. Jeg tjener 20 kroner i timen. Så godt betaler det heller ikke noget. Ja, jeg må tænke... Ja, fuck janteloven. Ja, så jeg har også sådan... fordi jeg ved, bro, jeg er på ingen jordisk måde Gud. Jeg er på ingen jordisk måde perfekt. Jeg har så fucking mange fejl. Så mange ting, som jeg gerne selv vil have forbedret. Og der er så mange flere mennesker, som... Bro. Så jeg tager egentlig også det her som læring for mig selv, og jeg ser det som en fucking god mulighed. Hvis jeg kan bygge bare... Hvis jeg kan nå til det point, hvor jeg har sådan 500 subscribers, eller abonnenter, hvis vi skal holde på dansk, som synes det er fedt det jeg laver, og som lytter til det hele. Trust mig, jeg kan få mange folk på. Trust mig, jeg kan finde forskere, jeg kan finde forretningsfolk, jeg kan finde alle mulige, der så gerne vil hoppe på og snakke med mig, og det vil være så fucking fedt. Så det er egentlig, jeg skal bare nå til det sted, hvor det er, at man kan opbygge en følgerbase på de der 500 subscribers, som jeg har gjort flere gange. Selvfølgelig med engelsk, men jeg ved, det er muligt. Hvis du ser mig post 100 podcast, trust me, jeg kommer til at have 500 subscribers på det tidspunkt. Så det handler bare om, hvis bare få lavet de podcast, det er mere at få det langsigtede plan omkring kapitalfonden. Det er det er derfor jeg gør det. Jeg har ikke nogen planer om at monetize følgerbasen på nogen som helst måde. Jeg har ikke nogen planer om, at jeg skal droppe en reklame. Jeg skal ikke fucking... Her er shampoo. Du kan købe den her rigtig gode shampoo. Fuck shampoo. Jeg bruger ikke shampoo. Jeg fucking bruger ikke shampoo mit år, vel? Altså, det er jo bare vand. Altså, der er ikke noget der. Der kommer meget hårdt. Jeg blev fucking klippet i går. Vi fix det shit, man. Ja, det er fint. Så jeg har ikke nogen, bro. Raid Shadow Legends. Nej. Jeg kommer ikke til at fyre nogen som helst reklamer på det. Det eneste reklamer, der kommer til at fyre, det kommer til at være til mine ting. Det kommer til at promovere mine ting. Og det at promovere, det er at klikke på det fucking link i beskrivelsen. Join det der Discord community. Lad os komme i kontakt med hinanden. Lad os se, om vi kan hjælpe hinanden på en eller anden måde. Ja. Er der mere at sige? Jeg føler egentlig, jeg har fået det meste af hjertet, så jeg kommer til at dokumentere nogle forskellige ting her. Hopefully laver jeg en podcast med en fra... Det får I se. Jeg ved, han laver noget e-commerce. Måske hopper jeg på en podcast med ham her i weekenden. Det er torsdag lige nu. Det er fuldstændig lige meget. Weekend, ugedag, bro. Jeg er fucking student, det er fucking lige meget nu. Ja, så der kan vi forhåbentlig få nogle gode insights i, hvordan det er at lave e-commerce. Og jeg ved, han har været fuldtid i et år, så jeg glæder mig fucking lucky for mig til at snakke med ham. Og det bliver så in real life. Og jeg har også en anden der laver noget, har noget reklamebureau også, som jeg muligvis vil kunne snakke med, men den er fra Aalborg, så det er ret fucking langt væk. Jeg bor i Sjælland, ret fucking langt væk fra hvor jeg bor, så det må blive noget virtuelt noget, men det kan sikkert også fungere. Ja. Fucking vaskemaskine, hvis det er den, du kan høre. Jeg håbede egentlig, jeg kunne lave morgenmad, mens jeg optog det her, men apparently not. Så hvis det har virket som noget, du kunne være interesseret i over længere tid, klik på linket i beskrivelsen. Gå ind der. Bare hvis jeg ved, du har fucking Discord. Gå ind der. Join the Discord community der. Bum. Tryk på abonner på den her kanal her. Lige nu har den 1 subscriber. Fordi jeg har ikke sendt det videre til nogen, og jeg vil hellere bare have det holder så low key her i starten, og man kan bygge et katalog og nogle videoer op, og så hopefully så er der en af videoerne, der hitter, og så kan de andre videoer, de kan få nogle visninger. Så det er også mere bare for at øve sig lidt på at lave podcast-formatet. Så gør det, klik på linket i beskrivelsen, klik på abonner-knappen og følg med over længere tid. Jeg føler mig som en geek, der skal spørge mig om det der ting. Bro, bare gør, hvad du har lyst til. Ærligt, lad være med at subscribe. Lad være med at klikke på det link i beskrivelsen. No joke, bare gør, hvad du har lyst til. Så, ja. Jeg plejer at sige, go do the thing which you've been procrastinating from doing today, and have a good rest of your day. See you, brother.